navn er Tim Kring. Jeg er 21 år gammel. Jeg er i 77 klassen, og i dag der skal jeg lave lidt træk, som er stået med ben, som en typisk træning. Plejer, tror jeg. Jeg begyndte at dyrke vægtløft i 2006, så det må være snart 6 år siden. Og jeg startede, fordi jeg var meget skadet i min anden sport, og døde dengang badminton. Så skulle jeg lave noget genoptræning til, og så faldt jeg. Så er det weekend. Jeg træner cirka 6-10 gange om ugen, og det er generelt en træningsdag, som tager omkring 2 timer. Og der plejer altid at stå en af en slags trækøvelse, en slags stødøvelse, og stort set altid ben. Thank you.
God, it was great.